Så i dag så skal vi altså beskrive formlerne for cosinusrelationerne, hvilket vi kan se her. Og cosinusrelationerne tager selvfølgelig udgangspunkt i cosinus, så lad os lige have lidt styr på nogle grundbegreber først. Så hvis vi har vores equal-cirkel her, så er den her cirkel med en radius på 1, og den har sit centrum i koordinatsystemets nulpunkt, altså origo. Og hvis vi så kigger her, så har vi altså lavet en vinkel, og dens venstre vinkelben rammer altså cirklen her på et punkt kaldt retningspunktet. Og ud fra det her retningspunkt, altså der, hvor vi finder vores cosinusværdi og sinusværdi for den her vinkel. Så sinus, det er altså det her punkt y-værdi, så det er altså den her side, mens cosinus for vinklen, det er så punktets x-værdi, og det er så den her side, som vi har her. Vi har vores vilkårlige trekant her, den spidsvinkelige trekant, som vi gerne vil tage udgangspunkt i, og vi splitter den så her på midten, så vi så danner de her to retvinklede trekanter, og vi vælger så at tage udgangspunkt i de her tre sidelængder, altså H, T og A, og her har vi så sammenhængen mellem dem, hvilket så er Pythagoras læresætning, hvor H i n plus T i n er lige med A i n. Vi tager udgangspunkt i Pythagoras læresætning, og derud definerer vi H og T, og det gør vi hernede. Vi starter med at definere H, hvilket vi gør ved sin i A, som er lig med H over C, og derefter isolerer vi efter H, hvilket vi kan se herover, og derved får vi vores definition af H. Og det samme gør vi ved T, det kan vi se hernede, og fordi vi kan se på den her trekant, at T er det samme som B minus S, bliver det vores definition på, hvad T er. Men da vi ikke ved, hvad S er, bliver vi nødt til at definere S. Og det gør vi ved cos A er lige ved S over C. Og herved isolerer vi så for S, og det sætter vi så ind i vores ligning. Okay, når vi nu har fået defineret vores H og T, vil I kan sætte det ind i vores Pythagoras ligning. Her har vi H i n og T i n, som skal være lige med A i n. Her har vi sat det ind i parenteser, hvor vi i næste trin bare ganger imellem parenteserne. Når vi så er ganget imellem parenteserne, reducerer vi vores udtryk, så det kommer til at se sådan her ud. Derefter kan vi så udlede den her ligning, fordi hvis vi følger grundrelationen, er det bare lige med 1, og det kan bare undværes. Så nu har vi følgende udtryk, som er c i n plus b i n minus 2bc gange cos a er lige med a i n. Vi kan efter det så isolere enten cos a, hvis det er sådan vinkel, vi gerne vil finde, eller a, hvis det sådan er sidevinkel. Alt efter det her, du prøver at finde. Herover har vi et eksempel på, hvordan vi så også kan finde andre vinkler. Hvis nu det skulle være cos b, så kunne vi sådan skære opdele trekanten i halv på en anden måde. Og samme her, hvor vi også kan opdele det en anden måde, hvor vi så får cos c i stedet for cos a eller b.